Hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi smage Strawberry Watermelon Prime og Lemon Lime Prime. Og de undrer nok over, hvor vi får alle de der sjældne primes fra. Det er fordi, vi er super nice. Nice. Okay. Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg. These nuts. Got it! Så vi skal starte med Lemon Lime. Fordi vi havde ikke Lemon Lime med i vores sidste video. Jeg solgte med noget ganer bare for den her ene flaske. Ja. Okay, er I klar? Jeg har også en. Den smager lime, tror jeg. What? Det havde jeg aldrig forventet. Det havde jeg. Den er dårlig jo. Nut. Drik den. Så må du bare ikke drikke den her. Nej. Niels. Afrød. Ja. Okay, vi skal lige give den ratings. Okay. 10 ud af 10. 10 ud af 10. 10 ud af 10. Selvom jeg lige sagde, at den er dårlig. Ekstra content. Hvis jeg lander nu, så skal I subscribe. Ellers så kommer... Grimace efter jer, så kommer Nej, så kommer Skibby i toilet efter jer. Vi klipper dem. Vi klipper dem. Nu får det. Men jeg kan godt starte. Bro, kan vi... Altså, jeg skal... Netop... Start. Jo. Har du åbnet den før? Den er sur. Sur? Hold kæft, ja, den er sur. Bro har aldrig smagt surt slik før. Jeg synes, det er surt. Så synes du legit, det er et stykke surt slik er mega surt. Den smager faktisk ret godt. Den smager sådan noget jordbær eller noget. De der, Nå ja, fordi den kender de der jordbær, det der. De De der jordbærdrikke, jeg sætter billedet lige her. Altså nogle jordbær. Vi klipper det. Nå, Den smager godt. I burde købe den. Hvis I kommer til USA, køb den. Den er mega nice. Det var en kort lille video. Husk at like og subscribe, fordi vi prøver at ramme 10 subscribers. okay, hej.